Filmex er din vej ind i filmens forunderlige verden. For at komme ind i filmens univers, må man være kendt. Derfor får I magnetkort. Det skal I passe godt på. Filmex ved, hvilke film I har lavet ved at genkende jeres kort. Når først I er kendt, har I adgang til filmstudierne, lydstudiet og klippecomputerne. Film skabes i hold. Til optagelserne skal der være en instruktør, en kameramand og nogle skuespillere. Instruktøren instruerer spillerne i, hvad de skal gøre hvornår. Kameramanden sikrer, at optagelserne kommer i kassen. Og det er vigtigt, at man tager sine opgaver alvorligt. På film afsløres alt. En lille detalje kan ødelægge hele historien. Når I har set denne film, skal I sammensætte filmholdene og aftale, hvilke studier I starter i. I studie 1 kan I lave historier inspireret af H.C. Andersen-eventyrene Den standhaftige tinsoldat og Klods Hans. Der er slotte og hekse, og I kan kæmpe på broen oppe ved byens tage, mens dinosaurer invaderer byen, og I klatrer i sikkerhed på balkongen. I studie 2 kan I lave historier inspireret af H.C. Andersen-eventyret Fyrtøjet og filmene Hjælp jer en fisk og Dykkerne. Eller I kan gå på rov i Sømods bolcher. I animation er der to stande til optagelse af flyttefilm. Her ligger baggrunden og figurer parat, så handler det om at sætte liv i dem. Efter at I har gemt jeres filmoptagelser i studie 1, studie 2 eller i animation, kan I optage lyd i lydstudiet. I klippecomputerne kan I lægge lydeffekter og musik på jeres optagelser, og I kan tilføje indklip, nærbilleder, optagelser fra andre vinkler og totaler. I studie 3 kan jeres historie være inspireret af H.C. Andersens grimme ælling, som bliver forfulgt af en ond and, eller I kan køre en søndagstur ned ad strandvejen, komme på en flyvetur eller flygte fra skurken i den smarte bil. I bilen er der en mikrofon. Det, I siger under optagelserne, bliver filmens dialog. Derfor skal I blive i jeres roller og finde replikker, der passer til historien. Efter at I har gemt jeres optagelse i studie 3, går I direkte til klippecomputeren for at klippe jeres film og tilføje lyd og musik. I studie 4 kan I lave en flipbog eller arbejde med stop motion. Læs skærmteksten i hvert studie, der står, hvad I skal gøre. Øvelse gør mester, så øv scenen, optag den flere gange og gem først filmoptagelsen, når I er tilfredse. Filmproduktion er ikke bare filmoptagelser. I lydstudiet skal der optages dialog, voiceover og effektlyde. Bagefter sætter I billede og lyd sammen i klippecomputeren ved at bruge de indklip, der er til rådighed. Her kan I også tilføje musik og afpudse jeres film endeligt, så I skaber jeres egne originale mesterværker. Hvis jeres filmhold ikke kan komme til i studierne, kan I øve jer i at klippe. I klippecomputerne ligger der klippeøvelser. Filmhistorien er over 100 år gammel. Læs om den på plancherne og lad jer inspirere. Alle filmhold afslutter arbejdet i klippecomputeren. I skal sikre, at de færdige film gemmes. I filmproduktion ender den klippede og lydmixede film i et laboratorium. I Filmex Lab får I en CD-ROM. I kan brænde en video-CD til hjemmebiografen eller til at arbejde videre på, hvis I har adgang til en computer, der kan klippe video. Har I spørgsmål undervejs eller går noget i stykker, så kan I få hjælp af guiderne. Og så husk lige, det er dyre sager, I arbejder med, så pas på dem. Hvis først man bliver kendt som en bisse, har man ikke en chance i filmbranchen. Filmex er din vej ind i filmens forunderlige verden. For at komme ind i filmens univers, må man være kendt. Derfor får I magnetkort. Det skal I passe godt på. Filmex ved, hvilke film I har lavet ved at genkende jeres kort. Når først I er kendt, har I adgang til filmstudierne, lydstudiet og klippecomputerne. Film skabes i hold. Til optagelserne skal der være en instruktør, en kameramand og nogle skuespillere. Instruktøren instruerer spillerne i, hvad de skal gøre hvornår. Kameramanden sikrer, at optagelserne kommer i kassen. Og det er vigtigt, at man tager sine opgaver alvorligt. På film afsløres alt. En lille detalje kan ødelægge hele historien. Når I har set denne film, skal I sammensætte filmholdene og aftale, hvilke studier I starter i. I studie 1 kan I lave historier inspireret af H.C. Andersen-eventyrene Den standhaftige tinsoldat og Klods Hans.
Der er slotte og hekse, og I kan kæmpe på broen oppe ved byens tage, mens dinosaurer invaderer byen, og I klatrer i sikkerhed på balkongen. I Studie 2 kan I lave historier inspireret af H.C. Andersen-eventyret Fyrtøjet og filmene Hjælp jer en fisk og Dykkerne. Eller I kan gå på rov i Sømods bolcher. I animation er der to stande til optagelse af flyttefilm. Her ligger baggrunden og figurer parat, så handler det om at sætte liv i dem. Efter at I har gemt jeres filmoptagelser i Studie 1, Studie 2 eller i animation, kan I optage lyd i lydstudiet. I klippecomputerne kan I lægge lydeffekter og musik på jeres optagelser, og I kan tilføje indklip, nærbilleder, optagelser fra andre vinkler og totaler. I Studie 3 kan jeres historie være inspireret af H.C. Andersens grimme ælling, som bliver forfulgt af en ond and, eller I kan køre en søndagstur ned ad Strandvejen, komme på en flyvetur eller flygte fra skurken i den smarte bil. I bilen er der en mikrofon. Det, I siger under optagelserne, bliver filmens dialog. Derfor skal I blive i jeres roller og finde replikker, der passer til historien. Efter at I har gemt jeres optagelse i Studie 3, går I direkte til klippecomputeren for at klippe jeres film og tilføje lyd og musik. I Studie 4 kan I lave en flipbog eller arbejde med stop motion. Læs skærmteksten i hvert studie. Der står, hvad I skal gøre. Øvelse gør mester, så øv scenen, optag den flere gange og gem først filmoptagelsen, når I er tilfredse. Filmproduktion er ikke bare filmoptagelser. I lydstudiet skal der optages dialog, voiceover og effektlyde. Bagefter sætter I billede og lyd sammen i klippecomputeren ved at bruge de indklip, der er til rådighed. Her kan I også tilføje musik og afpudse jeres film endeligt, så I skaber jeres egne originale mesterværker. Hvis jeres filmhold ikke kan komme til i studierne, kan I øve jer i at klippe. I klippecomputerne ligger der klippeøvelser. Filmhistorien er over 100 år gammel. Læs om den på plancherne og lad jer inspirere. Alle filmhold afslutter arbejdet i klippecomputeren. I skal sikre, at de færdige film gemmes. I filmproduktion ender den klippede og lydmixede film i et laboratorium. I FilmX Lab får I en CD-ROM, I kan brænde en video-CD til hjemmebiografen eller til at arbejde videre på, hvis I har adgang til en computer, der kan klippe video. Har I spørgsmål undervejs eller går noget i stykker, så kan I få hjælp af guiderne. Og så husk lige, det er dyre sager, I arbejder med, så pas på dem. Hvis først man bliver kendt som en bisse, har man ikke en chance i filmbranchen.